Den 21. april sker der noget frygteligt. Google ændrer sin søgealgoritme. Det betyder, at når du søger på en mobil og en stationær, kommer der to vidt forskellige søgeresultater op. Det er ikke særlig godt for dig og din virksomhed. Det betyder, at du kan miste op til 50% trafik på dit website, hvis det ikke er optimeret til mobilenhed. På Balorama optimerer vi dig og din virksomhed, så I overlever den 21. april.